Halløjse, så idioten og kraftedeme igen. Og i dag der unboxing, det er sådan en lille bitte fin sag. Burger. Burger fra Pulsion. En rigtig gennemstående burger. Vi åbner lige op her for herligheden. Skal I se, hvordan den ser ud. Sådan der. Og der er det hele, hvad hjertet begager. Der er salat og dobbeltbøf. Og der er vist også ost i. Det er så en lille korte edition her inden for Pulsion. Og når man nu alligevel har skønhed bag, vi kan lige også lige godt lige få hovedet med også. Ja, ser hun ikke godt ud hende der. Jeg er nu godt at se på, når jeg går ind og gør rent. Ja. Så. Men husk lige, at jeg streamer på twitch.tv/slagerfrom.dk og der er giveaway på lørdag i min 12 timers. Så. Med lige mente, og en særdeles lækker burger fra Pulsion. I kan fandme finde ud af tingene der, det er sammen lækker mad, de laver. Det kan jeg sige tommel op, så indtil da, I have en rigtig god dag, og happy streaming. Hej hej.